Så er der sgu fisk. Den er slet ikke træt overhovedet. Flot fisk. Hold da kæft. Rigtig flot. Øj, den er god. Hvad siger du til det? Dejligt. Jeg tror, det bliver en person, der kan gå over. Bare lad den arbejde. Så tager vi Kajsen lige med, når han begynder at blive træt. Hold da kæft, mand. Jo. Var han dykket nu? Jeg var helt oppe at vende, jo. Ja, jeg var helt oppe at vende. 120 fod, 130 fod, mand. Er du råden, mand? Det var lige her omkring, hvad er klokken? 3:30? Ja. Cirka. Vores andet hug, den blev der hængende indtil videre. Det er fandme fantastisk. Vi stiller den lige herovre, så vi lige kan tage nettet klar. Hun har armene det. Syrer de lidt? Nu. Jeg rammer overfladen lige en øjeblik. Den vil bare ikke med, mand. Er du råden? Stiller den lige igen. Jeg tror godt, vi kan tage den her igen, stille og roligt. No! Den er bred. Den er rigtig bred. Den er med i guldlaksen, den her.
Andre trofæer, det er midt i år. Jo, den er god. Den er rigtig god, den der. Vi kan også snakke 10 plus i hvert fald. Vi snakker også snakke det. Den er rigtig flot, den der. Den er rigtig flot. Bare lad den arbejde. Der er ingen anden, der gør ved det. Hvorfor ikke? Den er ikke med. En herrefight, det er. Skøjter vi bare rundt her. Skal ikke falde over bordet, du skal ned. Ja. Det mener ikke, du vil selv, eller hvad? Jeg skal skyde stammen i med den her basse, og vi skal ikke slippe den fra os. Det er da sejt. Jeg tror, vi stopper den her, og så siger vi ses på dækket lige om lidt.